Jeg vil nu egentlig bare gerne glemme. Jeg vil nu egentlig bare gerne fortælle om nogle ting, som jeg har set og jeg har været igennem. For der er nogle ting, der er lidt sværere end nogle andre, og nogle ting her i livet vil forandre. Men det er vel bare en del af Guds plan, der er ikke andre. For Gud er min beskytter, og stjernerne de holder mig varm for det. Da jeg boede på gaden, var der koldt, og jeg kunne mærke ham. Så der er ikke nogen grund til at føle skam. Hvis du bare følger ham, så er der varmt, og du har det godt, og er der varmt, og der var en del skænderier i mit hjem, da jeg voksede op. Det fucker lidt med hovedet, når de ikke vil stoppe. De slog på hinanden, og Bobber han mistede forstanden, og hele lejligheden faldt fra hinanden. Og Bobber blev sur, han skred og fandt den anden. Jeg lå med mine søskende under hver min arm. Jeg dækkede for deres øjne og prøvede at nynne for at gå den lam. Men der var for meget, der var lidt for meget af ham. For man kunne høre at de råbte, de skreg. Ikke nogen der ville vælge at gå den samme vej. Nej, jeg så min mamma flyve igennem den dør. Papa råber og skriger, han kan ikke mere. Og mamma ligger der, mine søskende i armene. Hvad fuck er det der sker? Og jeg græder selv, men de må ikke se. For storebror er stærk og beskytter sig, hende der kan ske. Jeg lukker døren til min søskende og går hen til min mor. Og jeg græd, jeg kunne ikke græde. Mamma havde brug for min hjælp, så mamma blev passet, hun blev blad. Og min søskende var glad, og de lød. Men mamma hun fik gigt, hun tog en masse piller. Hun blev hurtigt træt, og hun blev hurtigt slidt. Men papa kom tilbage, dog ikke med en fødselsdagskage. Men jeg kunne ikke klage, for han kom tilbage. Så det er vel okay, jeg føler sig lidt alene. Når man bare står her og drømmer på at stå på scenen. For de ting jeg har set, ting jeg ved, og de er ting der er gået op og ned. Jeg tror snart jeg forsvinder. Tror snart jeg håber at jeg forsvinder. Mamma jeg kan ikke glemme. Please kom nu hjem. Mamma ikke gå ud igen. Nej. Mamma ikke drik nu igen. Papa ikke ryg på den pinde. Nej. Mamma jeg kan ikke glemme. Please kom nu hjem. Min søskende er helt alene. Jeg er helt alene. Alt sammen helt